Og vinderen er altså... Vil du lige sige det? Cecilie Fortmann! Ja! Er dagens vinder. Og det er altså en god video, vi har fået. Ja, skal vi ikke lige... Lad os lige se, hvordan videoen ser ud, som Cecilie har lagt op ind på vores Instagram. Fordi det er altså... Det er en hyldest. Lad os se den. Fyr den af. Ja. Med musik. Og det nederen er, fordi den skal lige til, den er jo først ved at gå i gang, føler man sidder bare sådan, yeah, yeah. Ja. Det er ofte det også, at man kan se også, hvor man synes, det er spændende. Ja, sådan, altså, det er lidt hyggeligt og sødt. Ja. Cecilie, super mange gange stort tillykke for præmien, du kommer til at vinde nu her. Og så også super mange gange tak, fordi at du faktisk har givet at lave sådan en hyldest der. Ja, altså der er jo nærmest alle billeder, alle videoer, vi overhovedet har lagt op. Der var flere videoer, som jeg overhovedet har glemt, vi havde lavet. Jeg kunne heller ikke huske nogle af tingene. Nej, jeg var også lidt sådan, det havde jeg da helt glemt. Mm. Så godt fundet frem. Som sagt, vi fandt jo 5 videoer, som bare var stinkende hammerende gode. De sidste 4, I får trøstepræmier. I kan se det hele inde på Instagram. Der finder vi ud af at komme i kontakt med hinanden, så I kan få en masse seje præmier. Tak for jeres video.